de har derfor udviklet de her Excel-cover. Ja, og det er jo sådan, når man putter sine høretelefoner ned i lommen efter brug, så ser det sådan her ud. Og vi vil gerne lige have Tom Scharfen der væk herude under fremlæggelsen. Ja. Det her det er vores produkt. Vi har udviklet et cover, som monteres bag på telefonen, hvor der så er plads til en tromle, hvor i man kan hive headsettet ud, og så vil det så låse, så man lynhurtigt kan hive det ud og putte det tilbage igen. Så er der en mekanisme, der drejer rundt, og derved kan man undgå det her problem. Så må overveje, hvem kan sælge det her produkt til. Først og fremmest så er det jo de iPhone-brugere, som hører musik, og som bruger deres headset. Man kan så sige, at dem, der bruger deres iPhone til at høre musik, det er så primært unge. Så det er primært den aldersgruppe omkring teenager, måske ældre. Det er vores primære målgruppe, kan man sige. Vi har regnet med at starte vores marked i USA, simpelthen fordi, at der er flere folk, så der er et større marked, kan man sige. Vi har lavet en markedsundersøgelse på, om der egentlig er et reelt behov for at løse det her problem. Vi har fået omkring 450 svar her, og man kan sige, at kan man se på, irriterer det dig at få earplug-ledning ud, og der har vi altså, at der er omkring 61% svarer ja til det her problem. Og vi ved fra vores andet spørgsmål, at der er omkring 57%, som har en iPhone omkring teenager. Og hvis man omsætter det til, at der er omkring 21 millioner teenager i USA, så får vi, at der er omkring 6 millioner, som faktisk får en interesse i vores produkt i den her løsning. Og hvordan vil vi så sælge det? Vi går via business-to-business metode. Via detailhandel. Altså vi ønsker at sælge ind til de her butikker, som i forvejen sælger for os. Altså det kan være Humax, som vi kender derhjemme, Æblehuset, det kan være alle mulige teleforretninger, telekæden, det kan være, så vi sælger til detailhandel, som så skal sælge den videre. Den prisstrategi, vi ønsker at lægge, det er, at vi starter med en relativt lav pris, man kalder det penetration pricing, i og med, at vi ønsker at sikre ligesom at komme ind på markedet. Der kan være en barriere, der er ret svært at komme over, i og med, vi har ikke, i og med det business to business, så er der ikke så mange kunder til os. Så det handler om at komme sikkert ind på markedet, og når man så er der, så kan man, hvis efterspørgslen stiger, så kan man hæve prisen igen. Omkring promotion, så kommer vores cover højt syn, hvis vi kommer ind på markedet, til at hænge ved siden af alle de andre covers. Så vi skal lave et eller andet for at skille os ud, for at vores produkt bliver set. Vi regner med at lave en pris, der ligger omkring et normalt cover pris, så folk skal simpelthen bare vide, at de får den her ekstra funktion ved vores cover. Og det kræver så, at vi sætter nogle ekstra udgifter af til at sælge, som går ud til butikkerne og siger, at vi skal altså det her cover et eller andet specifikt sted hen at stå, eller lignende, så vi ser på, vores cover bliver set, så ikke bare det bliver glemt med. Og så omkring vores konkurrenter. Der er nogen, der har forsøgt at lave det her før. Vi har lavet sådan en strategisk læret. Der er nogen, som laver sådan en, hvor de sætter en genstand på her, så man simpelthen bare ruller headsetet rundt om. Men den bliver ikke skjult på nogen måde, og den er ret akavet at have i lommen, kan man sige. Så i forhold til det, så er vores bedre, og den er også mere holdbar. Vores er et normalt cover bare med det her inde i. Og desuden så får vi også en masse spilplads, når vi bare har en tromle herinde, så vi kan med tiden videreudvikle os, så vi eventuelt kan have plads til mere i nogle af kanderne. Og så omkring budgettet, så det budget vi har lagt, det giver os et underskud på omkring 40.000 første år. Så derfor skal vi ud hos nogle investorer, som f.eks. jer, og vi skal have nogle penge i jer, som vi ligesom har, en eller anden kassekredit, som vi kan tage fra det første år. Derefter så kommer vi til at stige, så omkring i slutningen af 3. år, der har vi et overskud på omkring 1,8 millioner. Vi har til udgangspunkt i, at vi sælger omkring til 0,75% af de 6 millioner, som har vores kunder. Det er ikke kun de som har vores problemer. Ja, det var 4 minutter. Det var også det. Fik han ikke lidt Det tog 2 minutter. Ja. Er der nogen? Torben, vil du starte? Ja, jeg vil sige, at mine venner de sagde heroppe, at jeg fik sagt en fejl før. Jeg sagde, at det går altid dårligere eller værre. Det jeg mente, det var, at det går altid bedre eller dårligere, og som regel dårligere. Bare lige for at korrigere det. Super præstation, fed i starten med, at du lige tager den der og viser det praktiske problem, fordi det synliggør det, som vi alle sammen kender. Bøv med ledninger og krydsesvær. Jeg synes, det er en kanon idé. Og det er også rigtig godt, at I viser nogle undersøgelser, I tager med kunder og så videre. Det underbygger også problemstillingen og behovet. Det her med en penetration price, glem det.
de får aldrig nogensinde prisen op igen. Altså den pris, de starter med, den kan I bare regne, bliver lavere og lavere og lavere, fordi der kommer konkurrenter, der vil det samme. Til gengæld falder jeres indkøbspriser også, fordi mere I køber jo, billigere kan I producere det til. Jeg savner lidt at se produkter, jeg savner til at se, hvor mange varianter laver I det her i. Er det bare et cover i en farve, eller laver I det i 1000 forskellige varianter? Og hvem har I entreret med designer, for eksempel? Altså vis produktet, fordi det vil gøre det endnu stærkere. Ja, altså jeg tænker, I havde været... Jeg synes, det er en rigtig god idé. Jeg sidder og tænker flere ting. For det første, så tænker jeg, at vælger man måske at have en iPhone, fordi den er sådan forholdsvis smal, og at de laver dem smallere og smallere, og det I så tilbyder, det er rent faktisk putte en klods udenpå, så den bliver lige lidt tykkere og fylder lidt mere veje noget mere. Det er bare sådan det der, hvor jeg tænker, hvad er det lige for en... hvad er det medfører? Så kan jeg jo heller ikke lade være med at sidde og tænke, at jeg synes, det er sådan lidt sjovt, at I har valgt mig fuldstændig fra som kundesegment. Fordi at jeg vil rent faktisk gå ud og købe det der, fordi jeg bruger mit headset, når jeg taler i telefon, og det gør jeg rigtig meget. Og jeg vil nyde at ikke skulle sidde og fedte rundt med det og flagre, når telefonen ringer i bilen, og at jeg ikke gider at bruge det. Jeg har Bluetooth, fordi jeg egentlig gerne vil føre en samtale, der er en lille smule mere privat. Så det kunne være nemt at få lov til at hive dem ud, så jeg føler mig en lille smule fravalgt, og det bliver jeg jo rigtig ked af. Men ellers synes jeg faktisk, det er en rigtig god idé, at I vælger at lave noget, der er specifikt. Jeg vil også se, jeg vil se en prototype på det her. Det havde taget 10 sekunder at få lavet den, så den var klar. Så må I gå ud og købe 4 kopper i 4 farver og sætte noget plastik på. Altså. Og i hvert fald skal I vise mig, hvor tyk den er. Sådan at jeg ikke ligesom bliver bekymret om, om jeg overhovedet kan have den nede i min lomme. Ja. Ja, jamen jeg synes, I skal finde et andet produkt. Hvis vi skal sige lidt hårdt, lidt som Annette siger, jamen for det første laver man en iPhone med tynd, og man vil egentlig, jeg gider i hvert fald ikke gå med sådan en dims ovenpå i min lomme, og det tror jeg, der er mange, der går med. For det andet, så kan man også sige, hvor lang tid lever headsetet nu, får vi ikke starte noget mere trådløst. Der skal da ikke opfindes noget mere trådløst, end der er i forvejen. Så jeg vil i hvert fald meget overveje det. Og så vil jeg også starte min præsentation lidt anderledes. Jeg vil nok, altså I præsenterer egentlig godt, så det skal ikke være nogen kritik på den måde. Men I starter med at vise et billede af nogle børskurser, og kalder det X-Arca. Og faktisk er der en børs, der hedder Arca, så jeg sidder og skal vi se et børsprodukt her, eller hvad skal vi? Så jeg vil måske mere fortælle mig fra starten. Også I siger, at vi laver et cover. Men cover til hvad? Er det telefoncover? Er det cover til min bil? Eller hvad er det cover, vi er ude i? Så jeg vil være meget mere præcis på, hvad er det, vi laver fra starten af. Så jeg er ikke sådan en investor, der skal sidde og bruge krudt på, hvad er det egentlig for et produkt, de har. Der er det nogle af de andre i hvert fald herinde, der har været rigtig, rigtig skarpe på, og man ved lige med det samme, hvad er det for noget. Og som de andre siger, en prototype. Og så vil jeg sige, i forhold til, at de siger, at vi skal ordret sagde, at vi skal have nogle penge fra jer. Det lyder måske ikke så godt. Jeg vil nok hellere sige, at vi skal bruge 4 millioner kroner det første år, og efter 3 år så forventer vi, at det er betalt tilbage, og efter 5 år, så har I fået en forrentning på jeres penge på 25%. Så har jeg noget som investor, jeg kan forholde mig til at sige, at der er en case i det her, det er de penge, jeg kan få ud af det. Som sagt, en god præsentation, men jeg synes, at produktet, det tror jeg nok ikke så meget på. Men det kan være, at I skal nytænke det på en anden måde, at man bare har selve den der spillet med løst, så man har den i den ene lomme, og så har man telefonen i den anden lomme. Det kunne være en anden måde. Det sad ikke uden på casen, det sad jo inde i casen. Inde i casen. Det sidder inde i coveret. Så har coveret, der bliver... Ja. Så coveret bliver bare ikke tyk. Ja, det bliver tyk. Stadigvæk, det vil jeg nok ikke gå med. Men det kan være, at nogle andre vil. Okay. Jeg kan kun give ret i de kommentarer, der er, men det eneste, jeg lige faldt over, det var det, I sagde med, som Rasmus siger, at vi skal have nogle penge af jer. Og der skal I være spids på, fordi så kom vi førte i sætningen videre og sagde, som kassekredit. Der skal I altså have fokus på, at der er forskel på en kassekredit og investorpenge. Investorpenge, der giver en del af ejerskab i virksomheden. Som kassekredit, der er de bare pengeudlåter og skal have pengene tilbage igen, når I er i stand til at betale pengene tilbage. Så der er forskel på egenkapitalfinansiering og fremmefinansiering. Fremmefinansiering, det er typisk i en bank, egenkapital, det er fra Rasmus. Jeg vil også lidt generelt sige, det her med, hvor meget skyder I selv i? Altså, hvor meget har I sat fingeren på kogepladen selv? Har I solgt jeres Lego-klodser for dengang I var børn? Har I plantet jeres mor? Eller hvad har I gjort for at virkelig, at hvis det går galt, så mærker I også, det går galt? Så den der balance mellem, hvad har I brug for af investorer, hvad kommer I selv med? Jeg har også en kommentar med hensyn til det der med tykkelsen. Fordi I har jo egentlig spurgt, at er det irritationsmomenter, man skal rulle sine telefoner ud igen, eller man skal gøre noget med ledningen. Og det siger jeres mulige kundegruppe ja til. Og det er jo fuldstændig rigtigt. Altså Annette også, hun kunne godt tænke sig produktet.
hvis ellers det løser problemet på den rigtige måde osv. Men spørgsmålet er, om den her tykkelse af produktet, det er den rigtige måde. Så der kunne man godt gå ud og spørge kunderne og sige, jamen, vi har denne her mulige løsning. Vil du gå rundt med en telefon, der var dobbelt så tyk som den nuværende, for at få løst dit problem, ja eller nej? Og så har I en mulighed for at sige, jamen, det vil jeg godt, eller nej, det vil jeg ikke. Hvis ikke de vil det, jamen, så kan man begynde at tænke, skal vi designe produktet på en anden måde? Det er derfor, I skal lave en prototype, fordi så behøver jeg ikke engang tænke mig til, hvor tyk det er. Nej. Så kan du få den i hånden, og du kan stikke den i lommen og se, om det virker. Sådan et produkt som det her, det er simpelthen, altså der skal være en prototype. Ellers så altså, det skal der være. Det er et rigtig godt eksempel, fordi vi forstår det jo ikke helt. Nej. Fordi du siger ledningstyk. Altså det er jo en tynd spole, der sidder derinde, som kun måske er 1,5 mm, og du har en forestilling om, det er 0,5 cm eller sådan noget. Så det er meget... Ja,